Flere SSP-medarbejdere på Københavns Vestegn er bekymrede, når Danmark får formandskabet for EU. De forudser negative konsekvenser for det kriminalpræventive arbejde, når nærpolitiets indsats flyttes til politiarbejdet i forbindelse med EU-formandskabet. Kurt Bøgsted, der skal jo være EU-topmøde her i København, og det har bekymret dig. Ikke selve topmødet, men at politiet bliver så travlt beskæftiget med det. Ja, det er både bekymrende og så også lidt spændende, fordi hvad sker der i den periode? Vi har fået at vide, at nærpolitiet vil drosle ned i en periode fra ca. 1. maj og resten af året ud. Og det er sådan lidt bekymret for, fordi det giver os forskellige problemer. Politifolk kan ikke bruges to steder på én gang, ligesom vi heller ikke selv kan bruges to steder på én gang. Og vi har i øjeblikket en 4-5 betjente på nærstationen, men hvis det bliver drosset ned til én person, eller måske helt lukket, hvad gør vi så? Ved du, om nærstationen bliver lukket i den periode? Vi har ikke fået endelig besked på, hvor meget der bliver lukket ned, men vi har fået besked om, at der bliver lukket kraftigt ned på nærpolitiområdet i det hele det store københavnske. Og det, jeg frygter, det er, at nærpatienten bliver ikke længere synlig i lokalområdet, og det er en vigtig tryghedsskabende ting. Vil det sige, at du oplever det lidt som et signal fra politiet om, at nu er der i en periode sådan lidt frit lejde til at gøre, hvad man vil, fordi de er simpelthen ikke til stede? Nej, for man er godt klar over, at det her det giver problemer. Men til gengæld har jeg så fået en udmelding på, ja, det kan godt ske, at vi er nødt til at kunne optage nogle af rapporterne, og så senere finde ud af, hvad er der reelt sket. Det vil sige, at der bliver et længere opklaringsforløb. Men jeg er overbevist om, at politiet vil gøre alt for at opklare lige så mange sager, som der hidtil har været. Men min frygt den går altså på, at i det øjeblik, man ikke ser nærbetjenten i området, og ved, at der bruges 4.000 timer, mandetimer per år, årsom norm, på EU-topmødet, ud af 10.000, ja, hvor mange tænker så kan vi bare lave noget. Der ser jeg problemet. Men nu flytter vi vel næppe politiet, fordi du gerne vil have det, men hvad kan vi ellers gøre? Kan så lokalsamfundet bruges til noget i den anledning? Ja, det er meget vigtigt, at vi som lokalsamfund siger fra over for de kriminelle ting, de uhensigtsmæssige ting, der sker i området. Hvis vi ser en, der er ved at stille en cykel, så siger hov, det synes jeg ikke om. Vær synlig i en markering af, hvad du synes er rigtigt og forkert. Men borgeren skal jo ikke ud og lege decideret politi? Nej, de må endelig ikke lege politi og tro, at de skal opklare en hel masse ting. Og ligesådan er jeg også meget kraftigt advarer imod den tendens med vagtværn, som man har set nogle steder. Vagtværn er med til at ødelægge det, både fordi det skaber utryghed, men samtidig tryghed. Men det skaber også den usikkerhed for den unge. Hvad sker der nu omkring mig? Skal jeg være voldelig? Skal jeg ikke være voldelig? Vi optrapper situationen med den type. Men Kurt Bøgsted, appellerer du også lidt til, at befolkningen kan bruge dig som lokal politistation? Så får du jo nok at lave. Ja, så vil jeg få alt for meget at lave. Men jeg vil være meget glad for at få at vide, hvad der sker af problemer rundt omkring kommunen. Fordi så er det min opgave at fortælle det videre, både til det kommunale system, men også til politiet, så de er klar over, at vi holder øje med tingene. Og hvordan får man fat i dig? Det gør man selvfølgelig op på Ishøj Kommune, op på etage 8, hvor jeg har kontor, eller på telefon 43 57 72 09.